Han vil være en rigtig superhelt. Giv mig flød. Det sværeste ting, det er peanuts for mig. Det er som en vej. Det er kopier af dreng. Jeg skiler på skien fra det højeste bjerg. Det højeste bjerg, den var superkraftsbjerg. Jeg er stor grønne superkraft. Der er ingen, der kan mere end mig. Stor grønne superkraft. Giv mig flød. Det er så overdraget. Så min vej. De gør, hvad jeg vil. Når jeg siger, jeg er klar. Når jeg træner dem op. Så er jeg hård og lykkelig. De spiser af hånden. Og en halv times tid. Det er sat op i flok. Det er nemt for mig. De står og de sidder. Det går som et leg. De er hvide som lam. Når de får smagen vand. Sådan. Jeg giver dem det selv. Jo, frøen. Jeg er stor grønne superkraft. Der er ingen, der kan mere end mig. Jeg er stor grønne superkraft. Der er ingen, der kan give mig flød. Det er kun en gravkort. For mig er det dig. Jeg bruger mit hoved. Jeg er bare for sej. Se hvor jeg graver. Det bliver til en vej. Og når vejen er færdig, så skal den hele træk. Men hvorfor er diksen? Hvad sker der nu her? Den flyver på tæppet. Det kan det godt være. Det er mig. Jeg bruger en tur. Over land over by. Jeg flyver på tæppet. Med næsen i sky. Så kom man på sprøjten. Der ser man jo kraj. Jeg kommer og slukker. Det går som en dej. Jeg går gennem ilden, som jeg går gennem vand. Jeg er jo lidt helt, men man er vel lidt med. Ja! Jeg er stor grønne superkraft. Der er ingen, der kan mere end mig. Jeg er stor grønne superkraft. Der er ingen, der kan give mig flød. Vi siger tak til Superdrengene, og det var ledet af Bente, Kasper, Nadja, Teresa, Pelle og Maria.